Der kommer han så, drikker sig en bajer, og han har købt stort ind. Rigtig stort ind. Det er jo næsten et lastvognstog der. Han kommer og kører på sin græsslåmaskine med et godt efterfølge af en pæn portion indkøbsvogne. Pull that over! Pull that off the road! Pull that over! Pull that off! Her har vi så guitaristen fra Metallica Jam. Han er ved at trimme guitaren, og groovien står klar. Nu kommer forsangeren. Han har taget det klorinmarinerede garn på i dagens anledning. Og groovien står også klar. Ja, hun skal lige op og have den bedste plads. Dem er der jo rift om til den her koncert, kan man sige. Og så er vi ved at være der. Ja, det er noget, hun kan lide, det der. Jeg skal lige have en tår whisky, før han er klar. Spørgsmålet er, om hun er klar. Yes! Hep hey! Så er hun klar. Ja, der er ingen grund til at hjælpe hende. Det skal man slet ikke bruge tid på, når musikken er god.